Og velkommen til en straffesparkskonkurrence mod What the Fuck Gaming. Der. Hvis Mikkel får den her salgspose, så starter Ugly Boys. Hvis han ikke gør, så starter What the Fuck Gaming. Det er rigtigt. Okay, og det er altså ikke en ligegyldig penalty challenge. For vinderen får altså ikke 100, ikke 200, men 300 coins hver. Så det her, det er altså ikke ligegyldigt. For helvede, Magnus! Champions, my friend. Fuck sake, Mikkel! Sådan, Niels. Sådan, Magnus! Sådan! Sådan. Det første mål. Ja da, Mikkel! Nej. Magnus, din... Lige midt. Fuck det der, det var ikke. Sådan! Ja da! Sådan! Godt, Niels. Det er et skyld, Christian. Vi vandt så den her rematch. Så i finalen bliver så en Crossbar Channel. Haha. For Alligevel, helvede. jeg fik det der 3. Nej! Jo! Ja! Det var fandme tæt på. Det ramte! Det er sgu da ikke Nelle, din idiot. Fuck, ringen! Langt væk. Ah. Pis. Ja! Nelle scorer igen. Sådan! Ah, bare rolig, langt væk. Vis! Ej, langt væk. Pis. Det virkede! Ja, vi er så ikke vant til at brænde, så det er derfor, vi tager. Husk at like og subscribe for mere. Vi ses.